Så er det nu, I gerne vil sige noget om Steffen Brix. Steffen Brix, han ved utrolig mange ting om utrolig ligegyldige emner. Steffen Brix, han er... Rimelig høj. Høj, ja. Han er højere end mig. Ja. Han slår sjældent dyr. Han træder på dem. Og kvinder. Er det noget, han gør med vilje? Nej, kvinder dem kommer han tit til at træde på. Men dyr, det er overlagt. Hvad skulle han gøre for at forbedre sig, tror du? Altså med kvinder, der skal nok bare se, hvor han går mere. Og så med dyr, der er det nok bare et spørgsmål om at blive lidt bedre menneske. Har du nogle andre beslutninger? Har det noget med nazisme at gøre? Nej. Nej, det er bare... Nej, det er slet ikke. Er der et emne, hvor du kan sige, at det har noget med Steffen Brix at gøre? Nej, han er sådan en rimelig indedsigende fyr på den måde. Der er ikke sådan nogle evner, han går op i. Så det har ikke noget at gøre med, om han ved noget om ligegyldige ting? Det kan godt være, at vi skulle være helt sikre på den samme, vi snakker om. Er han single egentlig? Ja, det tror jeg nok. Ja, det tror jeg sgu nok, han er. Ja, hvis du bliver ved på den der måde, så er det...